Ja, Erik Poulske, her hørte vi så den nye plade fra Weather Report. Og hvordan, hvad synes du egentlig om det? Jeg er ikke det mindste imod god jazzmusik. Men det der, det er jo ikke musik. Det er jo perversitet. Nå, men vi skulle måske se at komme videre, og ikke sidde her og spille tid. Jo, bevares. Hun nedlig snottede på Radio Jazz.